Sådan der. Så kan du se. Det er lidt stærkt. Jeg venter. Og med skærne. Det er ikke så stærkt, som vi snakkede om. Tja. Det er en habanero. Så det skulle være stærkt, men nej, jeg synes nu, I fylder lige lidt meget. Det er godt, jeg kan lide stærkt. Nu kan vi sunge godt nok. Okay, jeg kunne trække vejret. Men ikke lige så slemt, som jeg har regnet med. Så jeg er løbet lidt på et par minutter. Det ser ikke ud til at blive meget værre end det her. Og jeg siger bare, svanser. Skal jeg stoppe? Nej, vender vi det. Fordi, hvem ved, måske bliver stærkere end det her. Jeg tror ikke, jeg sveder. Nej, men du er lidt fugtig. Jeg er lidt fugtig, men jeg sveder ikke. Sådan er det jo, når nogen de kan tåle, og andre ikke kan. Touché.